Hammerslag. Nå, Jonas. Jeg har nogle spørgsmål til dig her, som du har sagt ja til at besvare. Ikke også? Ja. Ja. Så mit første spørgsmål er, hvad synes du om porn production? Hammerslag. Det ved jeg sgu ikke lige. Det er skide irriterende, kender ikke det. Man kan bare ikke finde noget på sin iPad om Hammerslag. Jamen altså, Jonas, vi skulle snakke... Hammerslag! Vi skulle snakke om porn production. Hammerslag! Jeg kan slet ikke arbejde med det her. Jamen, det er Hammerslag. Okay, vi går videre til næste spørgsmål. Okay. Kender du godt dem, der står bag porn production? Kender du godt dem? Har det noget med Hammerslag at gøre? Jeg kan slet ikke. Jeg kan ikke mere. Vi stopper her. Gør vi det? Jeg blev ikke færdig med at fortælle dig om Hammerslag. Hvad fanden? Hammerslag! Jeg kan rigtig godt lide Hammerslag. Det kan jeg bare. Det var sådan noget, jeg kan. Dude. Jeg elsker bare Hammerslag, det gør jeg bare. Det var dejligt. Kender du Hammerslag? Det. Det gør Jonas nemlig. Jeg kan godt lide Hammerslag. Det var mega fint. Jeg tror, at vi går ind og ser Hammerslag. Hvor langt væk det her, mand? Hammerslag! Sådan er det bare. Det er sådan, hvis jeg lige har været i går, så er jeg bare, jeg kommer hjem, ikke? Og så er det bare, så ser det cirka sådan her ud. Og så kommer jeg bare ind i stuen, ikke? Og så ser jeg bare, der er Hammerslag. For satan, der kom jeg vist lige, der var Hammerslag der. Jeg syger knægt. Knægt med syger. Det er helt vildt, når der bare er Hammerslag. Jeg kan simpelthen ikke klare det. Jeg kan bare godt lide det der, kender du typen? Det synes jeg er hyggeligt. Og han kan bare godt lide Hammerslag. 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 Kender du typen? Kender